For en af de sidste gange indtager Birgit Lise Andersen sin plads bag skrivebordet på kontoret på Strandgårdsskolen. Fredag den 28. september har hun nemlig sidste arbejdsdag som skoleleder, og må derfor snart sige farvel til arbejdspladsen gennem 14 år. Det bliver rigtig svært, fordi familierne og alle børnene i Vejlevparken og dem, der er i gruppeordningen, har jo fyldt min hverdag med masser af glæder hver eneste dag. Oplevelser, smil. Så det bliver svært. Og det bliver også svært at sige farvel til personalet, som jo er så hammerne dygtige, og som jeg er så stolt af det arbejde, de går og gør hver dag. Efter et par år som udviklingskonsulent overtog den læreruddannede københavner i 2004 en skole, som af mange blev kaldt en skodskole. Og blandt byens beslutningstagere var der sågar snak om en skolelukning. Jeg tror, den største udfordring var jo i starten. Altså, det var jo et vældig turnaround, som det hedder, der skulle til. Vi skulle ændre på nogle vaner og logikker, og vi skulle frem for alt også ændre på det image, som skolen jo havde. For der foregik jo allerede rigtig meget godt. Så det at kaste lys på det, og så også sige, men noget af det har ikke været godt nok, så nu gør vi noget andet. Det var selvfølgelig en stor udfordring, både at få transformationen, altså få ændringerne til at ske, og også at få fortalt historierne til forældrene, familierne i Vejlevparken om, at nu sker der noget andet på Strandgårdsskolen, så det er en skole, hvor I rigtig trygt kan sætte jeres børn. Og det er det stadigvæk. Med sin erhvervsmæssige baggrund havde Birgit Lise Andersen de helt rette forudsætninger for at indføre en ny stil og tankegang på skolen, som i mellemtiden har gennemgået en gigantisk forandring, både inde og ude. Noget af det, som var det allervigtigste, det var at have en klar vision, nemlig at have høje ambitioner og forventninger på elevernes vegne. Altså at være en skole for distriktets børn. Børn og forældre skal ville os, vi vil dem. Det var den klare vision. Og så gik vi jo i gang derfra. Og så handler det om at have en organisation, der passer til det, man gerne vil. Og det gik vi jo så i gang med der i 2005. Ændre organisationen på skolen, så den passer til, at børnene kan lære så meget som muligt og trives bedst muligt. Og så har det jo handlet om, som leder, også hele tiden at holde øje med, om det sker, det vi godt vil have, der sker, og sørge for at støtte lærerpædagoger i det arbejde, som de skal udføre. Transformationen fortjener topkarakterer, og både blandt skolebørn og kolleger er hun så populær, at hun i 2014 var nomineret til prisen som årets leder. Jeg ser det som en anerkendelse af det arbejde, vi laver, og det vil jeg understrege, det arbejde, vi laver. For jeg er jo en del af et ledelsesteam, og vi har en masse lærer, pædagoger, pedeller, rengøring, kantine, der er med til at drive den her skole og vores administration ikke mindst. Så det er jo os alle sammen, der skal se det her som en anerkendelse og et skulderklap, og forhåbentlig også noget energi til at fortsætte arbejdet. Selv er Birgit Lise ikke glad for at tage æren, men hun føler sig glæde, når der ses tilbage på tiden på byens største skole. Det her, det er sådan en god skole, og nu skal jeg have et job, hvor jeg skal hjælpe nogle andre skoler med at blive lige så gode. Først og fremmest med stolthed, og så vil jeg selvfølgelig også tænke på, at det har været nogle arbejdskrævende år, hvor alle, der har arbejdet på skolen, har knoklet for de børn, der bor i Vejlevparken, og dem, der går i gruppeordningen. Men jeg vil tænke på det med stolthed, og jeg synes, vi har opnået nogle rigtig gode resultater. Den største forskel er jo, at det lykkes at have ambitioner og forventninger på børnenes vegne, og vi er rigtig stolte af at bringe alle børn så langt som muligt. Der er jo børn, der har potentiale til 12-tal og klarer sig rigtig godt i uddannelsessystemet på den faglige side. Det lykkes vi med. Der er også børn, der har andre potentialer, som vi skal udfordre der, hvor de er. Og så er det jo rigtig vigtigt for os med Ishøj Kommunes værdi, mangfoldighed og vores styrke, at have et stærkt fællesskab. Og de ting, det synes jeg, hverdagen her, det gennemsyrer hverdagen. Hendes kommende stilling bliver som chefkonsulent for børn og folkeskole i Kommunernes Landsforening. Men det var ikke nogen nem beslutning at søge nye græsgange. Ja, jeg har også været i tvivl og tænkt meget over det. Jeg synes, at og er som sagt igen meget stolt af det arbejde, der foregår på Strandgårdsskolen og alt det, der bliver udrettet. Det vi kan mærke, det er, at der også er en efterspørgsel for at sprede det. Og med det job, jeg nu har fået, der får jeg mulighed for at sprede nogle af de erfaringer, vi har fået gjort os her på skolen, til andre. Og selvfølgelig får jeg også nye udfordringer og anderledes opgaver i det nye job. Fra 1. oktober vil nuværende viseskoleleder Lars Nørskov blive midlertidig leder, imens man søger efter ny til posten på en af landets mest fremadstormende undervisningsinstitutioner. Det er en skole, hvor der er et fundament, og man siger nogle gange, kultur er i væggene. Og der er en fantastisk god kultur i væggene, og en fantastisk god kultur. Og sindssygt dygtig personale og nogle børn, som lærer at trives hver dag. Det skal selvfølgelig holdes ved lige og føres videre, men der er bare så stærke kræfter på skolen, som er klar til det. Men selvom Birgit Lise Andersen snart forlader skolegården for aller sidste gang i rollen som leder, håber hun ikke, det bliver et endegyldigt farvel.
Så jeg har sagt, at modsat mange andre, så vil jeg gerne inviteres til Strandgårdsskolen, men jeg vil respektere, når der er nye kræfter, så, er det, så skal jeg jo ikke bare komme rendende, men der er masser af gode traditioner på Strandgårdsskolen, og jeg vil elske at blive inviteret og følge med i, hvordan det går. Så hvis dem, der er her, ønsker det, så kommer jeg med glæde. Og Ishøj holder jeg meget af, og Ishøj besøger jeg også i min fritid, og det vil jeg bestemt ikke holde op med.